Mit navn er Leif. Flygt her. Jeg er 55 år. Jeg har haft Parkinson i cirka 10 år. Og siden august sidste år blev jeg først pensioneret. Bruger masser af min tid på motion. Og er nu faldet over cykelsporten, som passer rigtig godt til min situation, hvor jeg har tid og lyst. Og som også giver noget. Og jeg lever så mottoet, at medicin, eller motion er bedre medicin. Og i den forbindelse har jeg så tilmeldt mig et af Jens Vækkerbys cykelkurser, eller ophold, bikecamp, som er i mine øjne hård motion. Men det har jeg været rigtig glad for. Jeg er med til. Og så har Jens Vækkerby her ved siden af mig, som godt lige vil hilse på dem, som deltager i. Det er en af lidt målet også. Det er min deltagelse i Tour Parkinson, som løber i staben den 8.30. maj. Yes. Jamen, jeg har jo først lært Leif at kende her på vores bikecamp på Mallorca. Og jeg må sige, at jeg er ovenud imponeret over din præstation, Leif, indtil videre, du har gjort det godt. Jeg kan godt se, at du har det svært, men du har gjort det godt. Jeg er ikke helt ubekendt med sygdommen Parkinson, i det jeg har en rigtig, rigtig god og gammel kammerat, som hedder Davis Finney. Han har en søn, der hedder Taylor Finney, som i dag kører blandt de allerbedste proffer i verden, og Davis var også en af de allerbedste proffer i verden, og han fik også konstateret Parkinson for omkring en 10-12 år siden, og han har blevet ved med at motionere og cykle, fordi han simpelthen kan mærke, at cyklingen og motionen, den gør ham bedre end hvad han kan få, kan man sige, fra medicinens side af. Så han cykler, og det er helt klart fra hans syn, at medicinen er ikke lige så god, som motionen er. Så han cykler på livet løs, og jeg håber, at andre vil begynde at benytte, kan man sige, motion, om det er cykling, eller det er løb, eller hvad det nu er, man kan med sin sygdom, benytte det i sin dagligdag for at få det bedre, fordi at medicinering via motion er altså bare bedre. Så jeg kan desværre ikke være til stede den dag, hvor I kører Tour de Parkinson her sidst i maj, men jeg håber, du har fået nogle gode kilometer af benene, så du er klar til dagen der, og kan give den gas og bliver ved med at holde kæden stram, Leif, sådan at der er mange gode år og bikecamps i dig endnu. Det er jeg helt sikker på. Jeg ses på.